Hej sammen og velkommen til den her video. Jeg skal ud og se noget hockey inde i Esbjerg. Men jeg bliver hentet sådan cirka om 20 minutter, og jeg har ikke engang spist endnu, så jeg skal op og have en aftensmad, og så skal jeg altså bare køre derud. Det er Esbjerg Unity mod Herning Blue Fox. Så lad os da bare komme i gang. Lige nu står vi lige og venter på min chauffør, ham der skal køre mig ud. En ishockey-fan også. Skal så også lige sige, at den her video har jeg lige prøvet at filme sådan en-to gange før eller sådan noget. Der har vi gamet, så ikke lige har haft strøm nok på, så nu håber vi på den her, den bliver vellykket. Og, Det er så Esbjerg de tabte, det var selvfølgelig ikke så godt, hvis I godt kunne lide den her vlog, så var mega cool at smide den her video et like, og så vil jeg også et subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, det har jeg nok ikke. Så vi ses i næste video, hej!